Og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en weekendvlog. Og i dag der er det lørdag. Og vi skal ud og bowle senere. I betydningen fødselsdag. Og vi skal sove sammen. Og så i morgen laver vi så søndag. Så vi skal måske på bakken, hvis det er godt vejr. Ja, så det glæder vi os mega meget til. Og så tænker vi bare, at vi vil filme det. Bare for at gøre lidt hygge. Ja. Så. Ja, lad os bare vikere, hvad vi laver. I hele den her weekend. Ja. Så skal vi nu til, at vi skal lave nogle musicals på fællesprofil. Så hvis I vil, så må jeg lige gå ind og følge den her. Der kommer lige hurtigt et par videoer af vores. Ja, der kommer også lige til at se, hvad vi hedder. Ja, og så lige et par videoer. I ain't never met a girl. Anything you want, just to put a smile. Baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress, but you won't need it anymore. No, you won't need it no more. You'll never find a man like me at the door. Baby, I love you, I need you here with me all the time. Nothing like us, there's nothing like you and me, together through the storm. There's nothing like us, there's nothing in a place, but we are hiding in a safer place, undercover staying dry and warm. You give me feelings that I adore, they start in my toes, make me crinkle my nose. Og det er, at for det første, i morgen der bliver det rigtig godt vejr på vores telefoner. Og det er vi mega, mega glade for. Ja, fordi så kan vi komme på bakken. Så, men det kan måske, men ja. Og så den anden ting. Det er simpelthen, at Julie kunne finde ud af, hvordan vi laver vores navn om, så vi hedder ikke Laura og Maja Nikolajsen mere. Vi hedder bare Laura og Maja. Så hvis I bliver i tvivl om det er os, så ja, det er det. Og den næste ting, det er, at der lige er kommet en ny video ud, og det er en balloon challenge. Så gå ind og giv like og abonner vores kanal. Ja. Okay, vi er på vej nu. Ja, til bowlinghallen. Okay, nu er vi her. Ja, så lad os bare lige gå derind, ikke? Ja. Godt. I just and it starts in my toes, makes me crinkle my nose. Wherever it goes, I always know that you make me smile. Please stay for a while now. Just take your time. Child now, 'cause every time you hold me in your arms.
say is no. Cause you make me smile. Vi snakker ikke så højt. Men vi er nu på Mac, og vi har bestilt vores mad, så vi venter bare på, at den kommer. Og vi håber vildt meget, at vi får sådan en mega cute bamse. Vi bestilte faktisk, hvad hedder den? Happy Meal. Happy Meal, for at få sådan en lille mini-bamse, der var mega nuttet. Den, dem er vi begyndt at samle på. Ja, med de der store øjne. Nu er vi så på hjem, så McDonald's. Ja. Og hvor meget mad vi fik. Ja, helt. Ja. Så nu er vi bare kommet hjem, og så er vi bare på McDonald's, så valgte vi en Happy Meal. Nej, så står det lige. Vi fik nogle her små bamser. Og vi fik det samme, så. Just for a while. What do I wear? I only called you 12 times. The first dress that you put on is still your best find. We've been sitting in this dressing room for hours. I need a break, baby, I don't have the brain power. When you ask me my opinion, I'm always sure to be your minion. Girl, you're kinda like home division. Everything's difficult, help me help you. Girl, what you tryna do? Cause I don't got a clue. No, I ain't just helping you help you. Cause I'm hungrier than you. I just wanna Vi vil nu gå i bad, fordi så har vi noget bad. Ja, og det var godt. Vi har lige flyttet hende af tår. Ja, vi vil lige få en lille flytning til i morgen, så vi får rigtig nogle bølgekrøller. Men der er mega, mega sur bil. Og jeg skal få den ud. Men den er fucking hård om i hovedet. Den er lige pøntet i en hul i svenskar. Eller sådan en Den fløj ud. Fløj ud? Ja. Ej, jeg fik den. Nu går vi i seng. Klokken den er her 11. Vi skal op klokken. Lort i morgen. 8. Lort. Nå ja, vi skal meget tidligere. Vi lægger os bare til at sove. Vi er oppe, og det værste ved det var, da jeg vækkede Julie, som vi lige har set. Så kom vi måske til at sove halvanden time mere. Hallo. Vi skal så lige ned og få noget morgenmad. Okay, nu har vi så her lige fået spist, og nu skal vi så til os have tøj på. Og hvis I vil vide det, så jeg har skrevet det på vores video. Men hvis der kommer de der sorte ude i kanterne, hvilket der er på de første klip, så er det fordi, vi filmer med en telefon. Ja, og vi kan vi overgang lidt til at... Ej, så det her er ikke ret dumt. Prøv at tage ned. Men, altså det er også fordi, vi er der, fordi vi sender dem. Ja, men der kommer bare... I'm always sure to be your man, yeah. Girl, you're kinda like home division. Every... Nu har vi fået det ud. Så nu går vi bare op og pakker de sidste ting. Yeah. Help me help you. Girl, what you tryna do? Cause I don't got a clue. No, I ain't no Scooby-Doo. Help you. Cause I'm hungrier than you. I just wanna get some food and you about to kill my mood. Help you. Do these jeans make me look fat? Yeah, I know you want the answer, but I'm smart and that's a trap. Help you. Oh, and here's a random fact. You still got my favorite hoodie and you need to give it back. Baby girl, wanna ask you if there's a problem. Don't tell me you're fine.
Okay, vi er her nu. Vi er lige på vej ind, fordi der er lidt kø. Vi er på vej ind til parkeringsplads. Ja, så vi vender tilbage. Okay, nu er vi her. Og ja. Nu skal vi bare ind og prøve nogle fristelser. Ja. Så nu er vi faktisk bare klar til at komme op og prøve noget. Okay, vi har lige været oppe i kænguruen. Ja, og der er klokken 16, der kommer Joe Moe op fra en koncert. Ja. Så det glæder vi os til. Ja. Nu skal vi bare op i en anden russebane. Ja. Okay, nu er vi så på vej hjem. Og det var ikke flyttet så meget. Nej, men det var forudset. Og vi skal bare lige hurtigt sige, at der er mega sejt, der skete for os. Vi mødte Pede i Og så fik vi taget et billede, så vi kommer lige ind her. Ja.